Velkommen til Bliv Naturligvis, og velkommen til vores e-læringsunivers. Vi har hos Bliv Naturligvis forskellige typer af formidlere, og dem vil du stifte bekendtskab med i denne video. Det her er Martin. Martin er ny formidler i Bliv Naturligvis, og han har derfor mange spørgsmål. Vi vil i dette e-læringsforløb forsøge at besvare disse og give Martin en god start som Bliv Naturligvis formidler. Martin har tænkt over, hvad hans opgave i Bliv Naturligvis egentlig er, og hvad han skal fortælle om, når han skal ud og formidle. Martins vigtigste opgave er at formidle sin passion for natur, jagt eller lystfiskeri. Dette kan man gøre på mange forskellige måder, men da Martins største passion er jagt sammen med sin hund Cody, er det derfor oplagt, at Martin tager Cody med ud, når han skal fortælle om hans måde at bruge naturen på. Martin vil gerne have hjælp til at komme i gang med formidlingen. Her kommer Anne ind i billedet. Anne er en erfaren lystfisker og formidler i Bliv Naturligvis. Anne har været formidler i flere år og har et godt samarbejde med forskellige skoler og børnehaver i hendes lokalområde. Anne vil gerne hjælpe nye formidlere i gang, så hende og Martin aftaler, at han skal med ud til hendes næste arrangement. Martin ved ikke så meget om lystfiskeri, men han glæder sig til at få nogle idéer til, hvordan formidlingen kan gribes an. Alle formidlere bliver tildelt en netværksleder, når de melder sig i Bliv Naturligvis. Martin er tilknyttet netværkslederen Søren. Søren står altid klar til at hjælpe og har et stort kendskab til Bliv Naturligvis i Martins område. Søren kan som netværksleder blandt andet hjælpe med, hvordan Martin kan skaffe vildt, fisk og grej. Han kan også hjælpe med at finde inspiration til formidling, eksempelvis i undervisningsmaterialerne. Du finder kontaktinformation på din lokale netværksleder, når du logger ind på formidlernettet. I Bliv Naturligvis har vi et netværk specielt til unge i alderen 16 til 25 år. Netværket hedder de unge naturformidlere. Så mangler vi præsentationen af mig selv. Men lad os først gå ind på kontoret. Mit navn er Marianne, og jeg er frivillig ansvarlig i Bliv Naturligvis. Min primære funktion er at understøtte netværkslederne og dig som formidler. Sammen med mine kollegaer arbejder vi herudover med at udvikle nye undervisningsmaterialer, planlægge og afholde kurser for dig som formidler, og koordinere vores Bliv Naturligvis sommer- og efterårscamps. Vi står altid til rådighed ved spørgsmål, ris, ros og gode idéer.